Kære rejser fra 7, så er det nu. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris. Et eller andet sted er det et karrieretræk. Et andet sted er det ren og skær spænding. Jeg er ikke personligt valgt på noget politisk grundlag eller politisk forbløsning eller spænding. Hjem uden benet for eksempel, ikke? Men igen, altså man kan lave masser af ting uden benet, ikke? Presser du rigtig meget på? Det er noget, vi sen glemmer det der i hvert fald. Fuck, det var fedt. Kommer op, så lå det bare 4 stykker af rettet derovre. Altså, kan man virkelig leve i en lille lukket verden, så det der, du ser i TV-avisen hver dag med tusinder af mennesker, der dør hele tiden, så kan det ikke røre mig, at der dør en pige hernede. Lad os i respekt minde vores 3 kammerater. Der er mange, som spørger, hvad skal vi i Afghanistan? For at gøre en forskel, fordi jeg tror på den sag, som vi er hernede for, med at give bedre vilkår for det afghanske folk og frihed. Vi er op mod en fjende nu, der dagligt prøver på at slå os ihjel. Hvis de er på fjendens side, så skal vi se, om vi kan få dem over på vores side. Det er jo det, der er hele formålet i det. Men det er krig, det her. Jeg bliver en 2-3 år ældre hver dag, når vi har den her type kamp. Det er altså lidt rørt, når man skal sige farvel til sin kæreste, som ikke har det ret godt med det i hvert fald. Hun er noget nervøs for det. 2 minutters tid til de sidste kram, så kører vi. Jamen, 10 dør, det har altid været Jesper. Og den er garanti for, at det ikke sker noget. Det betyder, at døden er sikker, og tidspunktet er usikker. Det er min kæreste. Vi har en anden stakkel, der er blevet ramt af en vejsidebombe. Og det er sådan, den ser ud, når den bliver ramt af 10 kilo eller sådan noget. Taliban sagde, at de ville sende 2 mænd afsted på en motorcykel. Ja, løft op for helvede. Vi kan ikke lide, at folk bevæger sig hen mod os, og især ikke en høj hastighed. For potentielt så kan han være proppet med bomber og rulle direkte ind i os og slå os ihjel. Det er sgu dem, der står ude i forreste linje, det er dem, vi skal tage hatten af for. Vi ved, vi i hvert fald slå 11 ihjel. Danmark, det er dem, der har haft flest såret hernede til forhold på indbyggertallet. Så vi er ikke særlig god statistik i Afghanistan for os. Vi sætter nogle tanker i gang, og man overvejer der sit job endnu en gang. Det er mere for Jakob og Dans skyld, at jeg tager derned igen. Deres død skal ikke være forgæves. Nu gider vi faktisk ikke mere. Nu vil vi bare gerne hjem. Vi er blevet mæt af krig.